efter paragraf 2 stykke dit og dat. Det er jo en lang række om paragrafer, de har lavet. August 97, som mærken, registrering og flytning af kvægsvin for at give, som ændrer det bekendtgørelse af nummer 385 12. juli 98. Det er ganske uvægt. Det er jo en hel masse af volapyk. Det er bag. Jeg er tilhænger af frihed, både for folk og for dyr. Og det der i dag, til vi skal styres fra en kontor, alle sammen, og de skal se der hele tiden og holde kig med os. Det kan jeg finde mig. Jeg vil simpelthen finde mig. Det er jo ingen sted hjemme. Så skal jeg til at være for selvstændig. For at de skal... Jamen, de gør jo alt. De er selvstændige alt det fortræd, de kan af byråkrater og udstyr. Så er meget her. Men det kan da komme den dag, hvor til den sag, min sagsbehandler til de finder, at det er en belastning, at de er 30 år. Det ved en jo aldrig. Det kan jo vide. Det kan jo også være, at de bliver ved til de slagter med. Til at abort skal køres i sænk jo. Staten, den armer jo nok før eller siden, men jeg regnede jo med at skulle have 10 år mere, jeg kunne lide med mit landbrug og mit have og mit arbejde ude. Sådan den naturlige tilværelse har jeg jo hørt i mange år. Det er så det kan gå rigtigt, vi må gå ind. Op til mit ben. Prøv at høre, jeg tænker her. Kender du en jurist? Nu står vi jo her ved Christians ejendom. Hvad sker der i dag? Det, der sker i dag, det er, at vi får dyrene fanget ind, og vi får dem kørt væk herfra på en rolig og ordentlig måde. Hvordan synes du, det går for Jørgen Christians lige nu? Jamen, det er jo ganske urimligt at spærre en mand ind, og at man ikke må komme og få min egen vedkommende, som er medejer af besætning. Jeg kan ikke få lov at gå ind. Det er ufatteligt. At myndigheder har ret til det, det forstår jeg ikke. Hvordan har du med det lige nu? Jamen altså, det er jo svært at svare over. Hvad sker der med kreaturer fra nu af? Det er jo ingen grund til at mishandle dem mere, end de er værd. Bare det at få en mørmærke, det er været en stor stykke arbejde. Og jeg synes jo, at vi har vist, at vi er i vilje til at begynde at få det her sat i system. At så Fødevaredirektoratet overhovedet ingen vilje har til at se i den retning, det er jo meget uforståeligt. Fuldstændig. Fanden den løg med gode dyr, dem der. Prøv at sige, at den ser godt ud. Hvor fanden i helvede er det for noget? Skal sådan noget slagtes? Den har også øremærket, den? Nej, den skal jo. Hvorfor skal man have sine dyr øremærket? Det skal man, fordi hvis ikke man ved, hvor dyrene har været, hvor de kommer fra og hvor de skal hen, så kan man ikke være sikker på, at de er, hvor de har været, og derfor så kan fødevaresikkerheden være i fare. Så der har EU nogle meget stramme regler for, hvordan man skal sikre sig, at dyrene er identificeret. Hvad sker der med dyrene, når de bliver fjernet? Vi kører dem op til en nærliggende gård, og der sorterer vi dem, som vi kan identificere, og dem vi ikke kan identificere. Finde ud af, hvad der er for nogle dyr, der er registreret, hvorfor nogen der ikke er det. Og derfra så kan der nogen, der kan blive slagtet, og nogen må så blive aflivet. Jan, når de er øremærket, hvad med dem? Det er ikke nok, at de er øremærket. Det er sådan, at der er mange ting, der skal være i orden, før at man kan sige, at dyr er identificeret. Så øremærke alene gør det ikke. Og den her sag har desværre kørt så længe, at den landmand, vi står hos nu, han har blevet fradømt i retten til at holde dyr. Så han må slet ikke holde dyr længere, øremærket dyr eller ej. Så det er sådan set det centrale problem. Hvor mange dyr er det? Det er omkring et par hundrede stykker, cirka. Okay. Ja. Men der er jo rigtig mange højdrægtige køer i øjeblikket, og jeg tror inden for den uge her, der er der kommet en 10-15 kald. Det går stærkt fra dag til dag, men begynder at jagte dem nu, det er jo ganske urimeligt. Det har slet ingen sted hjemme.
bag ved mig, der er politiets kommandocentral. Det er her, hvor køerne de kommer og bliver aflivet ude fra hjørnet. Er I her, hvor kreaturen I kommer, og så bliver I aflivet, eller hvad? Det er her, kreaturen kommer, ja. Men ikke at blive aflivet? Og det gør de. Hvor lang tid tror aktionen vil tage? Jamen, den vil tage indtil dyrlægen er færdig med at aflive kreaturen. Så det bliver formentlig først på aftenen. Hvad er jeres holdning til sagen med Jørgen Christensen? Ja, vores holdning er jo den, at han burde have haft lov til at beholde de dyr derude. Om han selv skulle have lov til at passe dem, det er mig uvist, men han burde i hvert fald have lov til at beholde de dyr, således man på et tidspunkt kunne have fået dem registreret, sådan at de i hvert fald kunne komme under EU-lovgivningen. Det er igen en af de her EU-lovgivninger, som burde have været ude af verden. Det er i hvert fald vores opfattelse, at han burde ikke have aflivet de dyr, eller man burde ikke have indfanget de dyr. De burde have blevet derude, således at man kunne have hjulpet ham ved at få de sidste dyr på plads, sådan at det ikke har sket det her. Det her er jo en katastrofe for manden, og det kan gå ind i alverdens ulykker for den sølle mand, som nu står derude hele længe. Jeg er så ligefrem syg over det. Jeg er fortvivlet. Det er min tilværelse, de slog i stykker. Og det var synd, der var mange tamme køer, jeg var glad ved, og det er synd, det er meningsløst. Det er magtmisbrug. Det er noget satans menneske, vi har set nogen af. Jeg kan sige, at jeg har ikke ord, der dækker for det. Jeg kunne... Ja, hvad kunne jeg? Jeg kan ikke noget, men jeg hader dem, de svin. Og det er jo falsk med de smitsomme kvægsygdomme. De her dyr, de er fejl bestemt ikke noget. Det er jo humbug og falskhed det hele. Mere kan jeg sige om, at der er høje ord, der dækker for, at der er rasende ud dem. Jørgen, hvad er de planer nu? Jeg tager en dag ad gang. Jeg er ikke i stand til at svare over det. Det er så stor en omvæltning til uhaver her. Jeg er fortvivlet over det. Jamen det er magtmisbrug. Det er slet og ret. Det er ingen... Nej, det er forfærdeligt, det er det.